Hvad så? I dag Skal vi løbe? Hvem der kan løbe hurtigst? Ja. Men dem der vinder, de får noget af min fars. Altså, det er bare noget han har vundet. Ja, men den og trøstepræmien, det ser sådan her ud. Det er sådan her ud. Nej, det her, det er trøstepræmien. Det her, det er vinderen. Ja. World Champion. Ja, go train. Okay. Nu har man startet med at løbe, og jeg skal sætte det. Og klar nu. 3, 2, 1. Og stop! Det er trøstepræmien. Her. Og første. Vi lukker ind på fars i dag. Det er fordi, jeg har en telefon op, Vent. og den har Stop. så. Se her. Bare jeg skal lige have... Trøstepræmien i vinder med det. Men tager den her ud, så er der en trøstepræmie. Se her. Nu har vi 2 ting. Og så siger man, kan man se noget? Ja. Og så kom det her. Og så kom Sion til min. Sion så mamma har vundet, og så lige siger det. Ja, jeg har min, og du kan tåle noget op. Tada! Ja, det den siger. Og tak fordi I siger med det her video. Den er ikke slut. Og selvfølgelig. Sådan der. Selvfølgelig, ja. Nu er jeg tilbage. Fint, og noget papir. Så moren han skal løbe igen. Men se her. Vi har så taget trøstepræmien i vindermedaljen. Og klar? 1. Nej. Og du skal løbe her og der. Du skal løbe herfra, og så stopper vi. Okay, og klar? Ja. 1, 2, 3, løb! Hvorfor siger du ikke bare Stop! Okay. Så går vi lige ned. Okay. Og nu er det mig til at løbe. Ja. Og så håber vi ikke, at han vinder den her. Fordi Okay, moren. Nu skal du trykke på start, når jeg siger nu. Hvor start? Stop nu. 1, 2, 3, nu! Stop! Stop! Jeg tror, det er bare blå. Okay. 0. Hvem har vundet? Far. Vil du gerne have æren af at sige, hvem der har vundet? Nej, det kan jeg ikke. I begyndelse siger jeg bare, at jeg er begge to. Jeg kan ikke få mig til at tage det. Okay, jeg siger det. Vinderen er... Kan I se? Min det nederste, nu er med øverst. Hernede. Er det et 5-tal? Hvorfor kan I ikke se det så godt? Nå, der er bare sådan en lille streg her. Men det er et 5-tal. Og 0. Så jeg har vundet. Fordi Norden det er 5-0, men der står... Kan man nok se her, der står 1-3 og... Nej, det er faktisk mig, der har vundet. Nej, det er mig, der har vundet. Norden, på så. Jeg har højere tal end dig. Jeg har mindre tal, så jeg kom først. Nej, det er fordi, du hele tiden vil have, at du kom først. Nej, Norden. Jeg fik faktisk mere tid. Okay, jeg vandt.
Nej, jeg vandt. Nej, nu det gjorde jeg. For er det ikke rigtigt, jeg vandt? Nu skal du sige, er det ikke rigtigt, jeg vandt? En lille bitte smule bedre. Ikke ret meget. Se nu. Så jeg har vundet. Han sagde ikke meget. Han har vundet. Jeg har vundet. Han sagde nej. Er det ikke rigtigt, far? Jeg har vundet. Jeg kan ikke se, hvad der står. Der står... Jeg gider ikke vælge en af dem. Jo, Når du man bliver så ked af skal det. vælge en. Når man bliver så ked af det, ikke også? Okay, Noam. Her er vinderen. Noam, du vinder den her. Fordi du har været et godt... Du har prøvet at kæmpe rigtig godt. Hvad du skulle vinde. Du kom på anden pladsen nu. Jeg kom på første. Adam, han... Så tager jeg lige en løbe. Så er jeg mere. Er I klar? 1, 2, 3. Noam, stop. Så var jeg løbet. Woo! Oh yeah! Nej, nu tager vi så hurtigt jeg kan løbe. Når jeg er klar, 3, 2. Du må ikke rykke den. Nu er jeg tilbage. Woo! Hej hej.